mig hen i brusen. Det er på tide, vi får købt ind, for vi mangler både grever, melder så et pølseskin. Du kan bære posen hjem, skynd dig lidt, den nærmer sig fem. Vi skal nå at få solgt en kasse med tomme sodavandsflasker fra Rørkær Vand. Vær omhyggelig ved valget af hver vare, som du tager. Kig på datomærket, kære. Se, der var du lidt for snar. De der grever, som du tog, er en dag for gamle, nej, to. Det er sørme for stærkt. Her tager jeg over og uddeler rønne, must og skole og ret. Næsten et chok. Jamen vil de bøde for det? Det lyder da dejligt. De er alligevel en ordentlig mand. De er alligevel en ordentlig mand. Kan du bære posen, elskling, så det værker i din fod? Vil du have plæsken? Nej, tak. Bøjsen gav mig dem i bud. Næste gang vi handler ind, får du ordet, jeg lover det fint. Men du kan nok forstå, at jeg ikke tør løbe unødige risici med dig.